Her er en verden. Den findes ikke. Men den er først virkelig, når jeg har delt den med mine spillere. Flere tentakler. I ser nærmest 4, 5, måske 6 tentakler. Jo. Fuck. Jeg har et helt liv derinde. Jeg har kone og børn og en karriere og fjender og venner og ting, jeg skal. Du har også altid haft noget, der sådan har trukket i dig, som har gjort det lidt svært at være far. Jeg har et behov for at retfærdiggøre, hvad jeg har spildt mit liv på. Bare høre om godsbanen har sådan nogle udstillingslokaler. Og så har jeg så de her store vægkort. Vi finder aldrig det rigtige sted, du ved. Det vil nok være Aros, ikke? Skattestyrelsen. Jeg har ikke betalt huslerne. Det står helt klart, at det ser brandsort ud. Folk, de tror, jeg er lyddoven. Jeg tror, det bliver latterligt gjort. Det bliver udstillet som en gal mands værk. Mander. Ja. Ej, det er mega fedt. Hvis man giver slip på sit barn, bliver man meget hurtigt gammel.